Om den er ægte, det tror jeg den er. Det er altså en ægte. Så har jeg også, men jeg har så kun en af dem. Så tror der også, det er nok ekstra også der på den. Christian Dior, den skal nok være dyr for nyasning. Over 1000 kroner. Mere koster mere sådan 2000 kroner eller så. 2-3.000 måske ikke på sådan en. Så den fylder ikke meget sådan en silkeskørt. Det er sådan nogle skjorter, den er gået med meget gang, tror jeg. Det er sådan nogle, der er lidt mere tyk. Det er sådan lidt mere tyk. Kopperskjort med sådan en mellemting. Med en arbejdsskjort, kopperskjort. Sådan en her vil jeg godt kunne gå med en t-shirt indover. Og har vi en sort skjort. Og en hvid, så der er mange. Den X-large, men det kan altså heller ikke passe. Altså nu drikker jeg jo ikke, nu tager jeg ikke på sådan en vild druktur. Så nu kan jeg så bedre gå med sådan noget her, fordi jeg tager ikke så jeg kan drikke, og så spilder ud over det hele der med rødvin og nu. Så det kan man godt, sådan en pæn skjort og en t-shirt og sådan en vindjakke. Og så pænt vindjakke som rygsæk. Så er det altså tungt, det passer ikke, hvad jeg siger, at kasserne tøjet er lette der, det nu slutter. Næsten være de 2 plastikkasser, kunne næsten være det. Så har vi sådan en hvid en også. Og så en hvid t-shirt ind under. En god skjort, den her. Sådan en der, det er også en, jeg har gået med. Sådan en hvid en her. Så mangler altså ikke skjorter der. Sådan en kordærme her. Og jeg skal så tit, jeg har altså ikke bare mave. Jeg har altså ikke sådan en der med bare mave, og så sådan en åben skjort med hår på brystet med guldkæde og sådan noget. Det bryder jeg mig ikke om. Jeg skal have en t-shirt indover. Jeg går ikke på sådan en undertøj. Jeg går med hvide t-shirt. Jeg har ikke nogen hvide t-shirt. Det havde jeg engang, tror jeg. Så det er også bare sådan pæn
kortærmet, så det er pænt gjort op alle sammen. Der skal en løb af pose, skal ikke være der for hende. Sådan her er den proppet til varmen her. Okay, så tog jeg den og sætter den. Den er sådan heller ikke let. Så vil jeg lige putte en markat på. Skriver tøj, skjorter. Tøj. Løber sådan en tøjskjorte og putter på. Så er jeg også træt nu. Jeg giver det her billede, jeg vil se nu. Så sæt op her. Jeg skal lige, døren må være åben, fordi jeg skal ind ad døren nu. Den er selvfølgelig blevet lidt tung, men ikke sådan over helt vildt tung. Og skulle det der vælge, så er der altså kun tøj. Nu vender den der sløsk på en landvagt. Skal vende så den her vej. Nu så står sådan her. Så det må vi finde ud af. Pas bedre der, fordi så den der står bedst sådan aflangt på grund af den måde den er lavet på. Hvis man vender den om, så kommer den til at stå anderledes. Så står bedre sådan her. Det kan også stå, det kan også bare stå sådan der. Men altså, hvis det er sådan der, okay, de der skuffer der skal ikke stå ud til gaden der. Den vil jo bare stå, andre det kunne stå på den her, hvor jeg har bord. Nej, skal den selvfølgelig stå her. Den stille og rejsebøl. Så jeg har et bord her også. Så har jeg ting i skuffen der. Det må så bare stå sådan lidt ude der. Så man bruger så også plads ind under der, man kan proppe noget ind der. Så bliver du nødt til at kunne åbne døren, så det kan ikke stå anderledes end lige sådan der nu.
det her skal jo stå og se. Der er noget, der glider ned her. Den røg ned her. Jeg kan sætte den ordentligt på der. Jeg må lige tage det af. Jeg har sat den på en sving. Så det her vejer næsten ingenting. Så er det bare at stable op, så en kasse mere her. Nej, der er der ikke, men det kan du slå rundt og lave en kasse mere. Så flække der. Så, men det kan også være lige meget det tøj der. Så må jeg fortsætte i morgen, fordi jeg vil være træt nu. Hele det her op. Så den er også gået i stykker der. Det er de mange af dem. Så nu er der 2 plastikkasser. Så 2 kasser mere på. Kasser, de må så stå her et eller andet sted. De skulle så stå der, men der ligger ting hele tiden. Man må lige fjerne de ting, for de ligger i vejen altid. Jeg ved ikke, hvor de skal ligge her, men de skal i hvert fald ikke ligge her. Hvor de skal ligge hen. Jeg må lægge dem oven på min dyne der. Nu er jeg faldet over det der. Så de må så lige stå her. Så er der 2 tomme kasser der. Så
den er jeg gået med også. Den er sådan lidt stor ind. Det er klart. Jeg kan ikke få den på, lad os droppe det. Jeg kan tage på. Det hele der for nu. Så vi sætter det lidt på der på. Laver lige en labelsmap. Lige gennem det, jeg bruger til at lave på støj. Så jeg laver træt fordi det er hver dag, det her hver dag og hele tiden sådan her. Så jeg ser aldrig, kan ikke se en ende på det her. Med alle de der ting der. Sætter lige den på. Så, hvorfor har jeg så mange kuglepinde her? Så lad os stoppe for dag, fordi jeg bliver aldrig færdig med det her. Så sådan en der 3-4 kasser tøj på den her. Det er så 3 slås, det skal ikke ned. Så må vi finde noget. Jeg gider ikke mere, jeg må finde noget af det der. Så 2 tomme kasser der. Også tæppeavis nu. Så vil jeg med seng nu. Se lidt nu.
kan man gøre. I stedet for smør, tager vi lidt syltetop og ost. Sådan en skås. Så var det jo. Man gør det sådan her med hverdag og hele tiden sådan her. Jeg kan godt se nu, fordi det stopper aldrig det her. Det er hverdag, er det sådan her. Så det er derfor, jeg også bare bliver liggende nogle gange og spiller computerspil 10 timer og sådan noget, fordi jeg gider ikke det her hele tiden. Men jeg gider ikke flytte rundt på de ting hele tiden. Jeg vil godt lave de der hverdagsting med at lave mad og alle de der ting, jeg skal gøre. Men jeg er træt af at gå. Jeg har flyttet rundt på de der ting i 20 år, ja. Så er jeg træt af bare synet af kasserne. Jeg er helt vildt træt af synet af sådan kasser over det hele altid. Fordi der vil være sådan 20 år sådan her. Det er hvem synes ikke, det er rart at bo sådan der.